Hej alle sammen og velkommen tilbage til Salvekøkkenet. Når I ser den her video, så er med dagen efter den, I så i sidste uge. Så det er fordi, vi har en stor hvidkål nu. Den her her. Den her store hvidkål her. Det er resten fra vores kåling i går. Der er jo vand på gulvet. Jo. Nå. Det skal vi have, og så skal vi have frikadeller lavet. Vi skal have opstået hvidkål derinde. Det er super lækkert. Så jeg har fået en stor gryde frem, vi skal til at have kogt noget af den kål her. Og der er rigtig meget kål, der kan jeg se. Så den skal vi have snittet i hvert fald. Men der har vi til frikadellefars igen dag. Jeg viste allerede i sidste uge, hvordan vi lavede den. Så det optager vi ikke. Så vi er tilbage, når jeg lige har snittet den her, lagt op, og så sender jeg kål. Så skal vi nok røre noget frikadellefars. Det skal jeg nok vise jer igen, for at tænke jer skyld. Og alle sammen. Jeg har lige bestemt mig for, at jeg kun tager en halv, for jeg fandt ud af, at det var sat noget med så meget kål endnu. I kan bruge kålen til mange ting. I kan snippe det, kommer jeg nok til at gøre. Styr det, og så putter jeg det i frysepose, på det i fryser. Sammen er til at se hvidkålen, opstået hvidkål næste gang. Men I kan se, at vi har den der stok der. Den kan vi bruge til noget, så den vil jeg lige harpe af her. Så meget af som muligt. Sådan der på den ene side, og så lige... Sådan der, så skal vi lige have spørget den. Den vej. Sådan der. Se, så har vi en stok her. Den skal vi jo ikke spise, den smager jo ikke særlig meget. Så vi snitter den her, så der tager vi bare sådan, og lige snitter dem i stykker. Som I kan se her, der snitter jeg bare lige. Så alle sammen skal lige finde min bedstemors gamle gryske. Den er godt nok gået i år, den her. Vi har noget grundfars her med. Det her det er svinkalv og svinerkalv. Er det rigtigt? Jo. Svinerkalv, eller andet. Der skal vi have et æg i. Der er 400 gram kød her, hvis det lige er. Et æg, putter vi lige her. Det er meget godt sådan her. Det er til nogle dejlige frikadunse. Sådan der. Lidt mel. Vi kan altid tilføje mere. Så skal vi have nogle løg. Vi havde egentlig taget en ekstra løg, men det vi havde tilbage her på fra middagsmaden af, det brugte vi bare her. Så jeg godt synes, vi godt kunne bruge lidt mere løg. Men Sofie hun synes, det her det var nok, så gør vi det. Sofie hun bestemmer altid. Og der er vi ikke brugt mini hakkerne, men det kan man gøre, det klarer jeg med at gøre. Så skal vi lige have noget salt og peber i. Det mangler jo smag det her. Sådan der. Lidt salt. Og peber. Sådan der, så røver vi det her godt sammen. Men hov Martin, mangler vi ikke noget? Jo. Vi mangler mælken. Det er fordi jeg kan, okay, så gør jeg det sådan en forskellig rækkefølge. Men det er hvad man lige har lyst til. Kom så her. En smule mælk. To spiseskefulde. Og så røver vi det her godt sammen. Se, nu er det en rigtig god fars det her. Jeg kan godt lide, når jeg skal stege den. Lige en lille skus med mælk. Ikke ret meget, bare lige lidt. Det gør meget, det her lille smule mælk. Jeg synes nemlig, jeg kan nemmere forme den nemlig med en spiske bagefter. Sådan, så har vi en svinefars her til frikadello. Og den stiller vi på køl, indtil at vores hvidkål er kogt. Når det er ved at koge i hvert fald, så begynder vi at stege den. Og så laver vi en hvid sovs til, som vi så laver opstødning i. Så vi er tilbage lige om lidt. Så er det sådan. Vi har fået den her nu. Det her det er bare melbollen, vi har fået brændt af. Vi har fået pasta. Vi har fået kogt, kålen der, det er blevet kogt. Og nu skal vi til at stege her. Så skal vi have formet mine små drømmedeller. Vi har nogle stykker af dem på panden. Om det er dejlige perleskum. Frikadeller er nok noget det nemmeste at lave. Og det er sådan, du kan have på køl. Tag med i madpakken. På et stykke rugbrød. Ha' en rest pasta. Spis frikadeller til. Det virker. Du kan altid bruge frikadeller til et eller andet. Det er et lækkert vandskab. Husk lidt på det vand på skeen, når vi ordner fars, for så den ikke hænger sådan fast. Og rod nu ikke for længe med en frikadelle. De vil nemlig komme på et stykke, hvis vi roder for længe med dem. Der skal vi tage fart på her. Hvis du gerne vil have flere frikadeller, så lav dem med en teske. Og så får man lige lidt flere af dem. Du bestyrer nemlig helt selv, hvor store dine frikadeller skal være. Og have lidt med moment i tingene, så de ikke koger, men rent faktisk steges. Bare i, vend dem rundt. Sådan der, og så ned. Så, og så går vi i gang med sovsen.
Vi husker lige at vente vores. Den er ikke fået nok endnu. Så har vi sovsen. Den tager vi op for varmen på. Og hvad er lige på? Den er helt varm. Lige varme lidt op igen. Husk, hold op i de frikadeller, imens jeg har gemt en lille smule væske her. Det er fra den kål, vi har kogt. Nu skal vi huske at vende den her, fordi den er kommet på sidst. Sådan der. Jeg har skruet ned på den til en halvanden, så jeg har mere styr på den. Og så skal vi lave sovsen. Vi skal have en lidt af det her. Jeg har taget, hvad der cirka er til 2 dl. Prøv lige her. Den er ikke varm nok endnu, men det kommer. Men det er ligesom, når vi bare laver en ellers en opbagt sovs. Der er ikke nogen forskel her i. Bare her i der, når man skal stue, så er det stadig en opbagt sovs, du laver. Den skal bare være noget tykkere. Så tager vi frikadeller. Lige her med. Det er nemmere med 2, så vi tager lige en gaffel til. Så er det nemmere lige at vippe dem. Sådan der. Så er sovsen her, den er blevet stram nu, så nu tykler den helt ud. Det resterende af det, det er mælk. Det er fordi en stund indbegår mest af mælk. Og rører og rører, og så er det ligesom vi plejer at gøre hernede. Så imens vi gør det, og vi skal til at gøre det færdigt, så er vi tilbage lige om lidt. Frikadellerne har selvfølgelig lige stået og passet. De er ved at være færdige. De er slukket for dem. Det kan være, at vi skal flytte dem lidt, sådan at de bliver helt kogt. Så putter vi salt i sovsen. Rigesalt, masser af salt. Sammen gælder for peber. Der skal selvfølgelig masser af peber i, for det smager jo så dejligt. Så har vi en grundsovs. Den skal vi have smagt til. Den smager dejligt. Så tager vi min flaske her. Vi har drænet for det for et stykke tid siden nu. Så det prøver vi ned i sovsen her. Du kan, hvis du har frosset kogt dem først og har frosset dem, bare smid ned i sådan her med det samme. Det er den hurtige måde. Eller frys det, og så kog dem. Så det her, det er selve opstuvningen af en hvidkål. Sofie kom i tanke, at vi måske har glemt knæsukker, men det har vi. Vi har det. Sådan der. Nu kan I se, det er en lækker opstuvning det her. Den er genopvarmes, så det er nemt at have med øje. Vi slukker lige for den. Og lidt, for den er sådan set færdig. Det er, at vi tager en dyb sammen med. Vi tager en dyb. Okay. Det er jo lidt forskelligt, hvem der spiser for bedre af. Men vi skal lige have en god lille portion af det her. Den er jo dejlig, den er lækker. Sådan der. Jeg har flyttet den lige fra komfuret af, så den ikke brænder på. Så skal vi her. Så har vi kanelsukker. Så noget har jeg altid stående. Så er der kanelsukker her. De der er så lækker, så putter vi lidt kanelsukker på. Og så skal vi have en frikadunse. Dem. Så har vi her, det er opstuvet hvidkål, eller stuvet hvidkål fra hvor man nu kommer fra her, hvor man siger opstuvning, og med frikadeller til. Jeg håber, I vil nyde maden. Velbekomme.